I denne demo-app om Skive Kommune præsenterer vi vores City-app og gennemgår et udvalg af vores funktioner. Det vi ser her er vores startside, og altså det brugeren ser, når appen åbnes. Her vises de forskellige kategorier, som f.eks. Dining, Activities og Kommunen. I denne demo viser vi Dining, Must See og Transport, og vi starter med at kigge på Dining. Lad os sige, at du gerne vil ud og spise, og du leder efter en restaurant. Du åbner appen på din smartphone og trykker på Dining. Du ser nu en liste over alle restauranterne i Skive, der sorteres efter kategori eller efter hvilken restaurant, der er nærmest. Restauranterne er inddelt i underkategorier, som f.eks. bøf, græsk eller fastfood. Hver restaurant har et lille billede og en kort beskrivelse. Hvis du trykker på en restaurant, får du mulighed for at læse mere. 2 genvejstaster giver mulighed for at komme i kontakt med restauranten direkte og for at finde ud af, hvor den er. Med den første genvejstastring kan du ringe til restauranten fra appen og f.eks. bestille bord. Med den anden genvejstast kan du se et kort og finde ud af, hvor restauranten ligger. Du kan også se, hvad der er den hurtigste rute og præcis hvor lang tid det vil tage at komme hen til restauranten, uanset hvor du befinder dig. Herudover kan du også finde en lille beskrivelse af restauranten, dens historie og åbningstider. Du kan åbne restaurantens hjemmeside direkte fra appen og f.eks. se menuer og priser. Den næste kategori, vi kigger på, er Must See. Her finder du en liste med seværdigheder og attraktioner i Skive, og al den information, du skal bruge, hvis du har en dag fri og gerne vil udforske, hvad Skive har at byde på. Under de forskellige indlæg vil du igen kunne bruge genvejstaster til at kontakte seværdigheden og til at se et kort og ruter. Du vil også kunne læse om seværdigheden, finde åbningstider og links til hjemmesider. Den næste kategori, vi kigger på, er transport. Under transport vil du kunne finde information om de forskellige transportmuligheder i Skive Kommune. Forestil dig, at du står og skal bruge en taxa. Under kategorien taxi kan du finde alle de taxaselskaber, der opererer i Skive. Hvert indlæg har en titel, en kort beskrivelse og et billede eller logo. Med den grønne genvejstast kan du ringe direkte, og med den lille stjerne kan du tilføje kontaktinformationen til din favoritliste. Under bus finder du muligheden for at rejse med bus i Skive. Igen finder du en genvejstast til opkald og en mulighed for at tilføje til favoritlisten. Derudover vil du kunne finde links til busruter og tidsplaner. Ligeledes finder du lignende information om at rejse med tog i Skive. Du vil kunne finde links til tidsplaner, og igen vil du kunne ringe direkte til togselskaberne. Til slut tager vi et kig på vores favoritliste. Alle indlæg, der findes på appen, kan tilføjes favoritlisten. Fra denne liste kan du nemt kontakte dine favoritsteder og holde dig opdateret med dine favoritarrangementer. Hvis I skulle få lyst til at høre mere om, hvordan vi kan lave denne app for jeres kommune, så klik på linket nedenfor og skriv til os.